Det I skal opleve nu, det er integration på højeste plan. Ham der sidder her bag ved mig, Red One, han har lært at synge Papirsklip med Kim Larsen. Han har været her en måned i Nordborg. Og nu skal I få lov til at høre, hvordan det er, når de integrerer sig i vores samfund. For jeg synes, det her det er noget af det bedste, der kan ske. Are you ready, guys? Ready. Okay, let's move. Nu min rille bliver kold og faldet, finder jeg højst i min kæreste skæg. Klipper mod sig fra miguar og saks, papirsilver er det fineste slag. He er min far, min mor, de som kommer til denne jord. Kærlighed kus ein tofteses mi, elche suskina sudeste mi. Libereland, lykkerna kod, seliatin tatsagivere på. He er den bedste ven, og til jeg klikker igen og igen, aldrig fæld eller folde mod sin, så selv jeg kvinder i bly. Libereland, lykken er godt, selv jeg den der tager på. Nu min rille bliver kold og faldet, finder jeg højst i min kæreste skæg. Klipper mod sig fra miguar og saks, papirsilver er det fineste slag. Libereland, lykken er godt, sælger den der tager på. Libereland, lykken er godt, sælger den der tager på. Ja, mange tak, siger vi alle sammen. Mange tak for den her store chance.